Hej alle sammen, her er det Brian Lykke og Uffe Holmen, som giver et lille lynkursus i, hvis du en dag skulle være så heldig at komme med på et afbud som konferentier. Du står, der er masser af mennesker, du ved, Dismiss Lise står i baggrunden, de skal præsenteres. For eksempel Dismiss Lise. Det kunne også være... Kim Lars. Det kunne sagtens være Kim Larsen. Nej, jo, det kan sagtens være. Det kunne sagtens være. Folk er ikke helt med. Hvad er det så, vi gør, Brian? Jamen, så gælder det sådan set, altså, jeg vil sige faktisk først, inden det ikke gælder om at tage telefonen. Ja. Du skal altid være klar. Det er rigtigt. Altså, og tjek kalenderen. Altså, får du et stykke job, så. Kan jeg det? Det kan jeg godt. Præcis. Ja, og det kan vi som regel. Det er vigtigt. Ja, for eksempel. Eller bare... Det kan du også skrive. Altså, råb. Det er godt. Altså, bare råb. Og så, når du så er færdig med at råbe, og folk råber igen. Det gør de. Og det gør de helt sikkert. Et eller andet råber de. Især hvis du råber... Så råber de ikke. Jo, men de råber. De råber. Så ligesom, når det er klart, så skal du så råbe Dismiss Lise. Og der er meget vigtigt, at du siger Dismiss Lise. Du kan ikke sige Miss Lise, fordi så kommer bandet igen. Og så skal du til hvad? Ja, og det er et problem sådan hen ad. Så skal du råbe igen. Ja. Ikke? Ader! Ja. Ikke? Så tæver du dem, ikke? Så lige da du har suttet den op for slap, ja. Så siger du bandnavnet forkert. Så skal du i gang igen, ja, ikke? Og den laver vi ikke i morgen. Det gider vi fandme ikke mere, du. Det gør vi ikke igen. Nej. Vi kom til at kalde Aura for Barbie, og det var helt skævt. Nej, det var dumt. Altså, folk anede ikke, hvad der skete. Nej. Så hvis vi kan, så kan du også tro på dig selv. Tag den fucking telefon. Ja.